Jeg kan se noget for dig, James, for fanden. Ja, det er friske. Det er slet ikke hele. Nej, jeg skal ikke. Det går ikke at komme hjem og lukke det. Det går bare, Du kan lave den. nej, ellers tak, Bjørn. Det er friske. Nå, jeg tager tilbage til hele. Nej, tak skal jeg have. Nej, det var sgu også pænt, der. Det er slet ikke det. Rigtig guld mere. Ja, men det er jo... Det er også træls, at du kun har væk til sig selv, og så folk de tit og tænker. Nej, helvede, er det på en nægerøv for noget, ja. Ja. Ligesom mig, for eksempel, ikke også? Jeg havde 2 sodaer med, Morten han fik den ene, for jeg kunne ikke drikke den, så... Ja, det var også kun det, jeg prøvede. Ja, det var det, ja. Det var jeg for ikke også lidt mere igen. Men jeg synes ikke, at det gik så godt med at smage den der. Nej. Den flyver der endnu. Ja. Er det en ny taktik? Det er meget sødt i anden. Det gør den det. Det bliver altså så. Ja. Ah. Der er en lille muldvarp. Hvor stort et batteri er det ikke? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke sige det. James, hvor mange milliampere er der på batteriet? Ja, det er nok noget at sige. Og James, hvor mange milliampere er der på batteriet? Nå. Ja, det var flot det der. Må jeg tage strømmen til laderen igen? Hvem siger, at en helikopter ikke kan flyve uden halvrotor? Det kan den altså. For helvede, James. Nå, nu skal du så flyve rundt med den. Prøv lige at lave TikToks. Der er kaos med det, der ved. Jeg tror, der skal være hurtigt på pændene. Så bare op i luften med den. Nå, det går da meget godt. Så flyver du lidt herhen af. Det er sgu da ufatteligt. Nej, det er meget, der bruger på mig, eller er der 2 hutter på det? Ikke? Det er altså ikke set før, det her. Det er det altså ikke. Ja, behalblad, det er overreklameret. Ja, det er en ny 3D, det der, det er det. Så autoroterer du. Men så stopper den ved at dreje, jo. Den lyder altså mærkeligt. Du vil slet ikke styre kameraet, fordi du griner. Det er jo helt åndssvagt, det er jo. Og de blade sætter hele, den har snuppen bladholderen, har den ikke det? Nej, James altså.